Godmorgen, så er det børnehavedag. Godmorgen, i dag er det onsdag og første arbejdsdag og børnehavedag for os i halvanden uge eller sådan noget. Jeg har verdens bedste ferie. Nu gælder hverdagen, og i dag er selvfølgelig en mega lang dag. Jeg skal først og fri eftermiddag, hvilket jo ikke er typisk i vores lille familie. Hop! Nå, er det fint. Nå, men så blev det lige to dages vlog her, for nu er det torsdag morgen. Da vi kom hjem i går, havde jeg en Zoe, der... Prøv lige at vente, Eli. Havde jeg en Zoe, der absolut intet overskue havde. Problemet er, at det er nok det, så mange ikke forstår, når det er, at hun har de længere dage i børnehaven. Og får den større stimuli, så bliver hendes tærskel meget, meget, meget kort og lille. Det betyder, at hun reagerer voldsomt ved det mindste krav eller noget som helst. Og hun sov allerede kl. 6 i går, og hun var fuldstændig færdig. Men nu er det så torsdag. Og i dag sker der faktisk noget lidt vildt. Fordi Haley, hun har jo gået på grønstuen nu de sidste halvandet år faktisk. Men nu stopper alle skolebørnene. Og hvad sker der i dag? I dag skal jeg gå på play. Ja, du har sidste dag på grønstue. Så er mellemgruppen i hendes børnehave, man skifter stue hvert år på hendes. En børnehave, det vil sige, at hun skal op og være stor. Helt vildt, hun har kun et år tilbage i børnehaven nu. Til næste maj begynder Haley ved SFO. Og Zoe begynder efter sommerferien. Hun burde jo i princippet også, hvis hun havde gået ligesom Haley. Men hun også var stoppet i dag. Men jeg skal tage cykel med, fordi jeg skal køre cykelture. Uha. Ja, så skal vi have købt en cykel hjem til dig også. Ja, vi må finde en ny cykel hjem til dig, Haley. Men det er lidt vildt, fordi at to snart skolebørn, det er lidt vildt. Zoe, har du været i børnehave i dag? Ja. Men har du været i børnehave lang tid? Nej. Hej, hvorfor? Fordi jeg har meget arve inden midt i mave. Ja, så jeg kommer og hentede dig. Ja. Du kan også, I ringede fra børnehaven og sagde, nu skynder vi os lige ned og hente Haley. Ja. Jeg er nået at være på arbejde i en time. Ikke? Og så var vi nødt til at hente dig. Det er ellers meget sjældent. Jeg tror ikke, jeg kan huske, så vi bliver hjem to gange, tror jeg. Sådan lige for børnehaven. Jeg har bare meget af i maven. Ja, du har meget ondt i maven. Nu vil vi lige spise lidt frokost. Ja, kom. Og nu kører vi ned og henter Haley og skal hjem så til middag. Så klagede allerede rundt i maven i morges, inden vi kom afsted, men det blev bare værre. Jeg ved ikke, hvad det kan være. Men nu tager vi lige en stille og rolig dag, sådan så hendes mave kan blive bedre. Hun er ked af det.